Hej, og jeg er glad for, at du kiggede forbi. Velkommen til Ultimativ Overlevelse. Mit navn er Niklas, og jeg er jeres vært i aften. Det er så her, hvor det er så her, jeg plejer at hænge ud. Det er det, jeg kalder mit såkaldte grip. Hvis man må være så fræk at sige det. Hvis vi går længere ind, det har vi meget godt eksempel på en god sandwich. Bare zoom ind. Det er en Hunungelius svamp. Nu tænker I, hvordan spiser man den så? Det er meget simpelt. Man tager den, og så har man jeg vil ikke røre den, fordi at den er faktisk lidt hellig. Så. Nå, skal vi gå videre? Jeg har så boet her i, det må snart være 40 år. Og I tænker, hvordan holder han sig så godt? Og det er også et spørgsmål, jeg stiller mig selv. Men ja, det må være de svampe der. Men en af de ting, jeg virkelig værdiger herude i naturen, det er ikke mindst roen, stilheden, at du er afskåret fra civilisationen. Du er ligesom fuldstændig i et universum. Det er ganske sådan. Det var det jeg elsker allermest, det er udsigten. Du ligesom, hvis jeg kigger ud en gang, du kan ligesom være et med dig selv. Dig og søen bliver et. Som vildmarksmand er det meget vigtigt, at dine instinkter er i orden. To ting, som vi vildmænd også er kendt for, det er vores udholdenhed og vores navigationssans. Rejser du ikke hjemmefra?